Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så, Pando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Bing. Er du okay, Bing? Han er okay. Ikke din. Rundt om hjørnet, i ro og mag, handler Bing og Flop ind i dag. Arlo! Goddag, Arlo. Goddag, Arlo. Goddag, Padgett. Goddag, Bing. Flop har en indkøbsliste med, og jeg skal hjælpe ham. Hej, Flop. Goddag, Padgett. Hvad er det første på listen? Lad os se en gang. Det første er et kålhoved. Et kålhoved? Sådan. Mange tak, Bing. Godt. Vi skal også have 6 gulerødder. Dem henter jeg. Gulerødder. En. To. Tre. Jeg har 3, Flop. Godt. Så tager jeg nummer 4, 5 og 6. Gulerødder er min livret. Yep. Og de her ser lækre ud. Skal vi købe flere ting, Flop? Yep. Æg. De her. Pas på, Bing. Ja, æg kan let gå i stykker. Okay. Godt klaret, Bing. Og det var det hele. Jeg har faktisk glemt én ting. Hvad? Noget lækkert til efteraftensmaden. Hvad for noget lækkert? Tja, har du lyst til at vælge, Bing? Ja, jeg er god til at vælge. Det der. Kan vi ikke købe det der? Så er du sød, Flop. Selvfølgelig. Gulerodsmuffins. Dem elsker jeg også. Den her er til mig. Og den her er til dig, Flop. Mm. Det er et godt valg, Bing. Nå, var det det hele? Ja, det tror jeg faktisk. Et kålhoved. Og 6 gulerødder. Og æg. Nej. Er der en revne i det her? Nej, det ser fint ud. Det var godt. Sådan der, Flop. Det bliver 38 kroner, tak. Ha' en god middag. Tak, Padgett. Nå, hvor er Bing? Kom så, Bing. Vi skal hjem og lave aftensmad. Ja! Aftensmad! Nå, der er du. Kom så. Lad os smutte. Farvel, Flop. Farvel, Bing. Farvel, Padgett. Farvel, Arlo. Flop, må jeg hjælpe med at lave aftensmad? Selvfølgelig. Det vil være dejligt. Goddag. Goddag. Jeg prøver at finde biblioteket. Okay. Du skal køre op for enden af vejen. Så skal du dreje til højre, så til venstre i lyskrydset. Og så ligger biblioteket på din højre hånd. Okay. Mange tak. Det var pænt af dig. Det var så lidt. Farvel. Farvel. Hvad er det, du har der, Bing? En slikkepind. Den smager af jordbær. Hvor har du fået den fra? Det er min. Jeg fandt den inde i butikken. Men betalte vi for slikkepinden? Nej. Jamen, hvis vi ikke betalte for den, er jeg bange for, at slikkepinden stadig tilhører Padgett. Må jeg beholde den? Nej, Bing. For det er ikke din. Hvorfor ikke? At tage noget uden at betale for det er forbudt, ikke sandt? Det hedder at stjæle. Jeg kan aflevere den tilbage. Ja, det kan du godt, men tror du, at der er nogen andre, der vil købe den nu? Nej. Jeg har jo slikket på den. Det har du ret i. Vi kan ikke aflevere den tilbage. Det var altså ikke med vilje, at jeg stjal den. Det må du undskylde, Flop. Det ved jeg. Hvad med, at vi går tilbage og taler med Padgett?
Okay. Så kom med. Goddag, Bing. Goddag, Flop. Er I allerede tilbage? Goddag, Padgett. Goddag, Padgett. Det er okay, Bing. Det må du undskylde, Padgett. Siger du undskyld, Bing? For hvad? Jeg stjal en slikkepind, men jeg vidste altså ikke, at jeg stjal den. Og jeg har slikket på den. Okay. Skal jeg ikke lige tage den? Jo. Tak skal du have, Bing. Du skulle ikke have taget slikkepinden, men det var meget modigt af dig at komme tilbage og sige undskyld. Mange tak, Padgett. Godt så. Lad os lige betale for slikkepinden. Værsgo. Mange tak, Flop. Jeg har det. Jeg kunne jo betale for slikkepinden med den her. Tusind tak, Bing. Det er rigtig sødt af dig. Men hør, det er okay. Flop har allerede betalt for slikkepinden, så værsgo. Den skal du selv have. Mange tak, Padgett. Det var ellers pænt af dig, Bing Kanin. Kom så. Farvel, Padgett. Farvel, Bing. Farvel, Flop. Farvel, Padgett. Jeg hjalp Flop med at købe varer ind til aftensmaden. Og jeg var en god hjælper. Men så tog jeg en slikkepind uden at betale for den. Og det hedder sjæle. Og det er helt forbudt. Jeg kunne jo ikke aflevere den tilbage, fordi jeg havde jo slikket på den. Så jeg sagde undskyld til Padgett. Og så betalte Flop for slikkepinden. Og jeg gav Padgett min guldrosmuffin. Men hun sagde nej tak, fordi hun synes, at det var min. At sige undskyld, det er en ting for Bing. Må jeg spise min muffin nu, Flop? Yep.